Salam alaikum. Hej og velkommen. Vi læser videre i Sabas kapitel, vers 14. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. I Allah den nådiges og barmhjertiges navn. Ya'lamuna lahu ma yasha'u. Ya'maluna lahu ma yasha'u min mahariba wa tamathila wa jifanin kal jawabi wa qududin rasiyatin i'malu ala Dawud shukran wa qalilun min ibadiyya shakur. De lavede for ham, hvad han ønskede af aldre og statuer og bassiner og dybe som grupper og fastgjorte krukker, og vi sagde handel i taknemmelighed mod Gud og Davids hus, men få af mine tjener er taknemmelige. فَلَمَّا قَضَيْنَا عَلَيْهِ الْمَوْتَ مَا دَلَّهُمْ عَلَى مَوْتِهِ إِلَّا دَابَّةُ الْأَرْضِ تَأْكُلُ مِنْ سَأَتَهُ فَلَمَّا خَرَّ تَبَيَّنَتِ الْجِنُّ أَنْ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ الْغَيْبَ مَا لَبِثُوا فِي الْعَذَابِ الْمُهِينِ. Og da vi havde dekreteret hans død, var der intet, der viste hans død for djinnene, undtagen et jordens dyr, som opåd hans stav, da han så faldt ned, blev djinnene klar over, at de, om de havde kendt det usete, ikke ville være forblevet i den nedværdigende straf. لقد كان لسبأ في مساكنهم آية جنتين عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور. Der var visselig for Saba et tegn i deres hjemland, to haver, en til højre og en til venstre. Og vi sagde til dem, spis af jeres herres forsyning og vær taknemmelig mod ham. I har her et godt land og en tilgivende herre. فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجناتهم جنتين ذواتا أكل خمط وائل وشيء من سدر قليل. Men de vendte sig bort fra deres herre, og vi sendte over dem en opstemmet strøm, og vi forvandlede deres to haver til to andre, som bar bitterfrugt og indeholdt tamarisker og en smule lotustræer. Det var det på gensyn.